Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite med Værsinger, og så joinede Golden Jay til noget trio også. Og vi spiller lidt med de der Spider-Man ting, fordi det vil Værsinger gerne. Og jeg er frisk på det. Jeg brugte dem også, men jeg prøvede også alt muligt andet. En ting jeg har lært i dag, som jeg, det vidste jeg godt, men jeg har lært rigtig meget i dag. Jeg hader SMG'er. Ej, de skal nerfes. Og det kan også godt være, når den her video kommer ud. Nu ved jeg ikke, om den kommer ud fredag, eller om den kommer ud for senere. Fordi det kan godt være, hvis nu kommer det der vinterfest, som nok kommer. Hvis der er noget spændende at lave der, så det kan godt være, der kommer en video før det her. Men ja, så, der, ja det er måske ikke så, altså, det er ikke en live video på nogen vis. Men ja, vi havde nogle interessante games, og jeg blev læst rigtig meget af SMG. Men ja, det endte godt til sidst. Så, enjoy. Hvad må han marker så? Har han venner? Ja, altså tror jeg, han var død helt. Han lignede heller ikke typen, der havde venner, men altså. Jeg gad godt have venner. Ja, yeah, same. Hey, like den her video, hvis du også godt gad have venner. Okay, den må få mange likes. Ja, det gør det faktisk. Men, wait. Ja, min virker ikke. Du har fået en slap spejl. Den gider ikke virke. Nå, no, jeg slipper den. Sådan der. Det tror jeg ikke. Jeg har ikke med. Au, jeg er nu. Kan du komme væk? Vende. Kan du komme væk? Jeg har 0 match. Ja, og træ. Ja, sådan. Jeg er stadig derude et eller andet sted. Jeg har 2 væk. Ja, den er så flot. En flot glorie, hun har hende der. Jeg har lige... Og det er jeg. En op under mig. Sådan, jeg er stadig på vej op. Yes, yes. Jeg prøver bare at holde den nødt her. Sådan der. Jeg har lige ristet en gang lidt. Oh, jeg er ikke Mads. Han er med på cracket. Kønne, stop med, jeg ikke er Mads. Kønne! Jeg synes, jeg har fået så mange Mads af dig, men de røg ret hurtigt. Det er ud. Han ramte 79 den ene. Ah, jeg dør! Kønne, det er ud. Tag den ene. Er der ikke meget liv? Han er ude på tæppet. Nu skal jeg måske lige. Hjælp, jeg ligger. Han splasher. Lige der. Oh, boss. Åh, Kønne, jeg kan ikke svømme. Det er faktisk heller aldrig så god til. Jeg havde fundet næsten under vand. Jeg har en medkit til dig, by the way. Nice. Der er også en deodorant lige her. Det er også vildt, at de har tilføjet en AR, der læser så meget, og så en AR, som der ikke nogen, der gider. Ja, ikke? Jo, det burde være sådan, at der skulle være noget uenighed, hvad man gerne vil have. Det er der bare ikke. Hele stedet i græsset. Men SMG, og der er i bund. En er meget low. Nok. Jeg sidder fast. Den sidste. Nej, det var ikke... det var ikke en... Nej, det var bare en mini solution olietønde. Wait, hvad er det her? Okay, er det bare... Det er bare et hul. Det er bare et hul, gøn. Nå. Det var lige sådan et hul, gøn. Jo, det ser bare så mærkeligt ud. Så er der en det er Clash Janus nice. Og Noct. Oh, click shot. Okay, han glitcher bare igennem alt, jeg har. Ja, han glitcher bare igennem min kult. Jeg er en logo. Han skjold. Og en SMG. Al, han laser mig ham på mig. Ej, det var en sniper, faktisk. Der kommer også en 8. Jeg ramte ham 2 gange med ham på ugen. Der kommer også et helt andet hold ned bagved nu. Ja. Okay, det var lidt... Jeg skulle måske ikke lige have kåret det gang. Ej, det er okay. Dårlig jæger. Yeah. Jeg samlede op lidt. Okay. Jamen, det er måske... Altså... Ret nok af, jeg fik også en. Lige hatten. Indtil man finder noget andet. Bare lade være med at tale om. Det er det. You mustn't mention it. Det er Voldemort. Voldemort. It's a Voldemort. Kunne lige få sådan en der. Så er der fandme udrykning. Who called the police? Jeg sad fast i træerne. Hvad på med det? Kan jeg ikke være Spider-Man i virkeligheden, når man siger sådan. Det er en vild video. Spider-Man i virkeligheden. Ja. Yeah. Altså, jeg vil se en video, hvis du gør sådan noget der i virkeligheden. Når man falder. Sådan en fail compilation. Det er en crack. Han er meget crack, ham den ene. Hvem er op? Oppe, ham oppe, oppe. Hallo. Vil du gerne have ham nakket? Okay. Hvor? Helt nede. Vend herover. Han fik... Okay, et flick shot. Han er... Og han nokker dig? Ja, han er meget low, meget low. Yes. Okay. Der er nogle gange, der gider de er virkelig til. Ej, oh. Og så kommer hans ven. Okay.
Hvorfor gad de ikke virke? Jeg trykkede så mange gange op på træet. Ja, de bugger lidt nogle gange. Wait, det tæller som... Jeg kan godt klare min daily challenge. Hvad skal du daily challenge? Jeg skulle have tre pistolkills. Det tæller på ulve. Ah, okay. Det er meget smart. Smart pro tip. Det er ja. Good to know in the future, når jeg skal klare sådan en challenge. Yep. Wait. Kan du give mig den der? Han er meget low. Han er headshotter ham. Ej, han jeg kunne næppe se ham græde herfra. Han er død. Han skulle lige nå at skyde mig ind. Han cracked. Kom og gør det! Hvorfor er det SMG er så stærke? Gør det den mening, du skal... Han ældte mig. Jamen altså... Jeg når at skyde et skud med min shotgun, og inden det han ramte alt mit liv på med SMG'en. Ui! Han har bare begge spraywoben, og jeg havde ingen af dem. Det var ikke meningen, du skulle dø. Nej! Har du Eldan, så Eldan som lige, please. Ja, men jeg har den ikke, altså. Han Eldan som mig. Nå, okay. Og han er spækker lidt, han er gået, tror jeg. Han har en krone! Ej, jeg spillede selv noget mega dårligt. Jeg skal lige have den der. Har han ikke noget hero, altså? Der er en respawn tæt på. Åh, han troede, han kunne svømme her? Ja, jeg tror, han kunne bare ramme i vandet, ja. Stærk rebootet. Deodorant. Axe deodorant. Gerne med. Åh, oh, der. Goddag, jeg er ved at finde folk igen. Jeg kommer væk. Oh my god. Jamen, de er... Hvad er du for en Vibo-magnet? Jeg ved det da ikke. Folk, de elsker mig. Han prøver at snipe efter mig. Så han rammer med en snipe, mens jeg var Spider-Man, så havde jeg været sur. Kan vi bare langs stranden? Beach party? Ja. Yeah. Sådan en strandtur her. Ah! Okay, tak, så man kan godt. Hvis man er dårlig, så kan det godt være lidt svært. Dårlig Spider-Man? Yep. Jeg er bare gang med at fælde lige. Wait. Hvordan fik... Wait. Kan man... Hvad er der? Man kan have puttet ting ind med den. Hvad? Med Spider-Man. Ja. What? What? Yeah. What? Kønne, det er jo en total game changer, det her. Det er ikke, man kunne. Det tager ikke noget use. Skal finde en lama. Og jeg ved, man... Det kunne faktisk godt, man kan det. Mister man aldrig fart, eller hvad? Strammer jorden, tror jeg, det gør. Ellers ikke. Hey, kønne, kom og lad stangtennis med mig. Okay. Jeg prøver lige at komme og pikke mig, eller sådan. Nå, jeg troede... Nå, okay. Vi skal ramme hinanden, ja. Kan vi styre op og ned, eller hvad? Åh! Jeg tror ikke... Det kunne sjovt, hvis der var en enemy. Sikker du ikke, ja? Virker ikke. Du er alt for god stangtennis. Desværre. Jeg sidder fast i ro. Lad os prøve med det. Okay. Kønne, jeg har lige stukket lidt arms. Hvorfor jeg altså ender... Fuck, med den. Han er crack-ræget meget. Hvorfor ender han altid i hovedet på mig? Det er hver gang. Jeg har Spider-Man mulighed for at hoppe herover. Og da, tag det her kist her. Det er kun sådan noget Spider-Man kan, Kønne. Yep. Kan du det? Ja, så nu er jeg Spider-Man, så ja, det kan jeg godt. Åh, okay. Dum. Ah! What? Så. Jamen, jeg skyder den et sted, og der sker ikke en dyt, og jeg har hendes booty lige i hovedet, når jeg ligger og kigger op på klippen. Det er så okay. Hvor blev det ikke? Jamen, det ved jeg ikke. Er det Bermuda-trikkerne, det her, eller hvad? Han er forsvundet. Ej, da... Svinde på den måde, det kan man være for boot. Jeg lurer noget mere, tror jeg. Jeg skal have et eller andet. Jeg overvejer at hoppe ned og dø igen, så jeg kan blive til klokken. Var det bevidst, eller var det en fejl? Nej, det var det faktisk ikke. Altså, jeg hoppede ud over kanten og tænkte, jeg kan da lige nå at gribe der. Men altså... I'm gonna swing from the chandelier. From the chandelier. Hvorfor har vi ikke sådan den før nu? Hvorfor? Vi er da rigtig gode i et højtoner, har mindre. Så skal vi tage hen på... Ah! Nej, alt er okay. Vi tager hen Vestbo, og så undersøge der, yeah. Hvor jeg kan undersøge det. Det kan vi godt, ja. Hvor er det, man skal slippe? Man kan sætte sig fast på en kylling. Hvorfor kan man det?
Det er rigtig god mening. Man er også pisse langsom med den her. Hey! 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 Er det godt det her? Hey, ej, der røg. Bare når du vælger et kornfelt, så skal du tænke, hvilke kornfelt vil jeg ikke selv sætte? Der er en lame! Oh, er der? Er der? Ja. Hey, Spider-Man! Ja, men jeg har lige brugt den, så jeg skal lige kugle ned. Skal lige skade den ned for. Du kan lige prøve at se, hvad der sker, hvis du gør det. Kan man godt sætte sig fast på den? Det kan man godt. Wait, nej, nu tager jeg hans ting. Øj, øj, øj! Jeg vil gå tur. Nå, okay. Nu skal den bare ned. Den skal bare ned. Tror jeg. Er det ikke hurtigt bare at skyde? Ja. Han sniper! Fedt. Han sniper tilfældigt i en busk og rammer mig. Hedest. Okay. Jeg er good. Jeg er good. Rotte Gaming, let's go! Jamen, det er også sådan, jeg vandt. Og der er nogen lige under. 270. Det fik han. Jeg vil, ja, altså igen, bare absolut laser flere hold med en SMG. Jeg glæder mig til, at de buffer shotguns. Det er helt vildt. Jesper siger, de har buffer. De har buffet meget lidt. Det er lavet af lidt mindre, men damage har de ikke rørt noget som helst. Eller fire rate, det eller... Her. Det tror jeg ikke. Nej, han må få en snipe på nu. Ja. Yes! Vigtigt, man! Ja, jeg tror, det var ham, der læser mig. Ja. Ja, det er anden gang, jeg får en på den måde der. Oh. Nej! Fik den ene sekund ned på. Det er sagt ham soloen. Buddy, vi er sammen. Ja, jeg tror, jeg kan en i. Oh. Ja. Nej, jeg prøvede at bygge ned, og så... Ej, han når lige at gå og sende en kejle! Jeg får faktisk editet, men han sætter en kejle, så jeg ikke kan komme ned. Ej, det er også stort, at han begynder at skyde på dig, det får han ikke noget af. Ej, det er en fin krone, du har der, Golden. Den skal vi nok få til at sende, bare roligt. Nej. Krone? Vi er... Det er sådan en magisk strik, vi kan. Så kan vi lige... Ja. Sådan væk. Curse of Kønne, kalder vi den. Yep. Knuckle. Nice. Det er man også fået en. Sådan. Jeg er Spider-Man, boys. Må det væk. Ja, der er rigtig mange mennesker. Hvad er det, jeg kigger på? Det er den nye PC. Nå, ja, det er det. Åh, nej. Oh. Nej! Hvad er det, pickaxe? Prøv at pickaxe dig. Oj. Nej, ja, så, den var ikke glat. Det tager så lang tid at skyde os. Nej, 22. Hvorfor skulle alle... Åh, det var ham, der også ham. Ja, virkelig mange. Den kone. Jo, det er ham der. Han har bare siddet op på det der hus deroppe, og så har han bare yep. Siddet. Der er en vippe her. Det skal jeg prøve. Ah! Så... Hvordan er det muligt at hoppe over? Dårligt, der er Spider-Man okay. Her. Jeg er lige en Spider-Man og kom hen og red mig, ikke også? Please. Look at my booty. I do not deserve to die. Fange en fisk. En sild, vil nogen sige. Andre vil sige en torsk. Så må man selv vælge. Altså, jeg vil sige... De der julepyjamas der, sidder også helt udmærket. Ja, det er ikke dumt. Du skal prøve at... Pro-tip, det er, at du skal ikke hoppe ud over kanter, og så prøve at gribe med Spider-Man-tingen. Nej, værsting har testet det mange gange. Okay. Altså man skal gøre, inden man hopper, skal man skyde, altså, ja, det er borgeret. Jeg laver sådan en lille ramme, og så vil jeg gribe fat i jorden. Det fandt jeg så, det kunne man ikke, så tog lidt fall damage. Jeg har dog ikke prøvet ud af sådan en super høj ting. Nej, det har jeg heller ikke. ikke to gange. Heller ikke tre. Kønner er muted. Fandme uheldigt. Der er folk bag mig. Bare lidt. Ups. Jeg var lige ved at lave nogle værsinger. Nej, de kan ikke bare skyde det ud. Hvor er I henne? Dealer. What? Nej! De er tre. Ja. Jeg ved din idé. Det havde potential, men Jeg nej, hvordan vi ramte det ikke? Nej! Jeg havde ikke mere bygning. Nå, okay. Der er ingen mat. Nå, hvad? Han har 75. Der kommer en.
han finisher. Jeg har lootet så mange kister, jeg er bedst til at fandt, det var en pistol og en harpoon. Oh! Very bad, man. Hey, crack. Åh, oh, den på mig. Han får de afskilt. De split... Ah, men altså... Det er igen bare en SMG, de holder bund med, og så kommer de igennem min væg. Nej, en vane ude. Jeg ramte en 100 med en quad crash. Ja, han døde af fall damage. Wait, what? Og oh, det var måske en AI. Faktisk. Oh, men det er navn. Nice. Nej, oh, det var det. Var det bare AI? Nej, det var det ikke. Det var engang. Nuggede I med quad crash. Ja, yeah, og så tager han fall damage efterfølgende, åbenbart. What? Der er nogen, der lige lander. Nej, det er ikke. Den var nok Reaper. Yep. Oh, okay. Oh, okay. Jeg ramte ham! Det hele ryger lige med. Yes. Han er fisk! Ah, okay. Great, det er hans væg. Der er kortere flygt. Jeg har masser af healing. Han er cracked. Vi skal bare begge to noget spray på hver side. Nice. Jeg lader godt sådan der. Yep. Åh, oh, oh, han er... Meget løber med. Ja, du har. Nice. Åh, oh, fuck! Gik igen! What is going on, Køn? Jeg troede, det var jer, der var der, så kommer der tre mænd, der bare holder i bund med hver sin SMG. Oh my god! Jeg hader SMG'er. Åh! Oh, ude rotation! Jeg er oppe! Ah, så alligevel ikke! Åh, nej, han tager launchpadden. Han er oppe. Han er ikke rigtig, hvor du kom der. Over os, over os! Nej, lige ved siden af mig! Der er en, der lander lige på mig. No! Nej! Nej! Der er tre hold! Ja, der er ikke noget døde sådan. Hvorfor? Hvordan hørte jeg ikke, at ham der lander på mig? Jeg ved det ikke. Hvorfor begynder jeg at slide? Ja, jeg lander perfekt. Slidede du ud? Nej, men det er, når man det er godt, når man, når man lander med Spider-Man. Så nogle gange får man sådan en job, sådan en boost, når man er landet. Okay. Så han lander på et bjerg, og så røg han bare ned. Næste game, der er vi tre til slut, og der vinder vi. Altså, Tubjørn, jeg ved ikke, jeg troede, at det var jeg, der havde fået det kill, og så tænkte jeg, så er jeg skudt. Og så lige pludselig bare, bliver jeg bare læst, så tænkte jeg, hvad sker der? Så kigger jeg bare, så kom bare tre vand tons mod mig med en SMG. Det er dejligt. Ja, jeg kan bare ikke gøre noget. Prøv lige, klar til. Nej, så røg! What? Så røg han så bare lige til. What? Hun der er A af skud. Ja. Åh, oh, hvorfor drejer den ikke? Hvorfor drejer den ikke? Tak. Det har jeg prøvet. Så kører man bare. Ja, det er det virkelig den. Der fik mere her hernede. Pisse. Hvor virker det? Ja, ja. Okay. Knocket. Nice. Så er der en spænd nu. Han er inde i vores. Åh, dårligt. Er ikke sygt der? Jeg er misset. Never mind. Åh. Oh. Normer. Cracket. Jeg kommer. Nej, mini og sådan noget hernede. Jamen, oh. Okay, mini og sådan noget. Er du ude? Nice. Ja, ja. Er du ude for mini? Jeg er ude og shotter en smule. Ja, lige det. Er det en af jer, der kommer? Dem. Nej. Oh. Jeg vandt en bloomfight. Let's go. Hey, jeg fik ikke kill der, men jeg tror, at Jay han tog det allersidste hit. Jeg ramte ham 30. Og jeg har skaldet ham med... MK. Galt, han er godt udommer. Det er, prøv at høre, det er færdigt. Jeg ved godt, det ikke er noget, du gør med vilje. Jeg siger bare, at jeg gjorde altså noget. Ja, det går altid noget værsinger. Ramte 180 her. Nice. Det er så sad, så er det bare blevet fort. Ej, det er så træls, men ikke one-shotter mere. Ja. Jeg er med på den her. Værsinger, hvad er der? What the... Han er ramt. Hvad er der? Ja, det er slet forklaret. Jeg lover. Er jeg bugget? Ja, du bugger rigtig meget, husker. Åh, der er nok nogen dernede. Er der nogen heroppe? Ikke mere, dreng. Knocked. Nice. Hold ud. Der er et bål dernede, så de skal... Truck. Ja, der får tag-ram. Nej, det gør de ikke. Sådan, han fik en der. Ej mere. Er jeg oppe eller hvad, boss? Nej, det er jeg ikke.
Ah nej, det kan ikke være her. Der er en derude bagved. Jeg hopper ned til dig, Kønne. Ja. Oh, det er godt, det der. Den er god, den her. Hallo. Den er god. Jeg kan ikke komme op. Åh, oh, nej. Knocked. No way. Oh, nej. No way, hvor han er. Han er i zone eller andet, så jeg tror, at bunden er midt, mist eller eller andet. Yeah, let's go! Vi fat, faktisk! Åh, ja. Nej, jeg kan ikke! Nej! Åh, jeg så stoppet den. Ja, vi vandt faktisk! Let's go! Godt spillet, drenge, mand. Fuha. Godt spillet. Så bare undgå at belæse her, NSMG, så går det meget bedre. Jeg tror, det er 4 forsøg. Ja, plus lidt af for mig. Ja.